Jamen, velkommen til det, der bliver den udvidede lektiecafé i dag, hvor vi har fået gæster i studiet. Vi har René siddende, og vi har Kerstin, og vi har Martin. Og det er meningen, at de her mennesker skal udsættes for en udvidet opgave af noget om vokaler. Og det med vokalerne er et voldsomt skridt ind i nørderiernes verden, og til det så er det jo fedt, at jeg har Kerstin og René med, fordi at I begynder at nå det der punkt, hvor I føler, at I ikke fatter en skid, men det som I er super seje til, det er, at I har sat spot på, hvad det er, I ikke forstår. Så bare det, at man når hen til at kunne se, at der er et eller andet her omkring de vokaler, der ser mærkeligt ud, så er man altså nået et kolonormt langt skridt. Så til det har jeg jo lavet en pdf, jeg vil prøve at se, om jeg kan dele med jer. Og selvfølgelig også specielt velkommen til Martin, at du gider, og Martin han er med her, så han kan hjælpe med at få det præciseret, og hvis tingene sådan løber helt løbsk med langhårede forklaringer, så er jeg sikker på, at han er super behjælpelig. Introduktionen omkring vokalerne har Martin og jeg lige lavet i en anden video. Det, der er det vigtigste at huske faktisk, det er, at man kan huske de her lyde, I, U og A. Det er ligesom de vokaler, der er omdrejningspunktet. Ja, Marina, ja. jeg foreslår, at du kører det som PowerPoint show. Du klikker ned og laver PowerPoint show. Er det slideshow? Ja. Ja. Afklip, eller sådan. Hvor blev det flot. Så nu skal jeg lige have flyttet jer lidt. Så hvis man husker, at hovedvokalerne er I og U og A, så er man ret langt. I Martin og Flemmings bog, der er der en oversigt over vokaltegnene. Og der er lidt mine egne noter er på her. Det håber jeg kan abstrahere fra. Men der står de faktisk skrevet ud, de tegn, vi kan se. Det er rigtig godt at kunne dem sådan helt inde i knoglerne efterhånden, når man skal læse og begynde at finde ud af, hvad det er for noget, man skal bruge dem til. Derudover så har de det makkerpar, jeg talte om før. De har nogle korte lyde, og de har nogle lange lyde. Nogle af dem er samme lyd oppe i vores hoved, når vi kigger på vokaltegnene, fordi på dansk har vi ikke et andet tegn for det korte og det lange A. De har det samme vokal. Men når vi for eksempel kommer ned til E-lydene, så den korte E-lyd hedder faktisk A på dansk, og den lange hedder sær. Men dem her kommer jeg ikke sådan til at bruge vildt meget tid på, fordi de står altså i Martin og Flemmings bog. Men der kan man se makkerparret. Og jeg afbryder bare, René og Kerstin. Vokalbogstaver, det er en tom skærm her, fordi det er dem, jeg præsenterede før, var vokaltegnene. Derudover så bliver der også brugt vokalbogstaver. Og det er egentlig sådan lidt hjælpevokaler, og der bruger vi J, og vi bruger VAV, og til dels også He. Hvis man sådan prøver at tænke, at der ikke har været nogen af vokaltegnene nedenunder teksten, som vi arbejder med i dag, så kan det godt som udgangspunkt hjælpe en lidt på vej. J'et bliver ret ofte brugt ved I-lydene, og V'et bliver ret ofte brugt ved O- og U-lydene. Det er især anvendeligt, når man skal finde den oprindelige vokal i de to radikale verber. Så det er kun som et appendix, vi lige hurtigt vender dem. Vi har været kort ind over, at vi har A og I og U. De optræder forskelligt alt efter, om de er i en åben eller en lukket stavelse, og om stavelsen er betonet eller ubetonet. Kort repetition. En stavelse består simpelthen af en konsonant og en vokal, så kalder vi det en åben stavelse, eller en konsonant, en vokal og en konsonant, og så er det en lukket stavelse. Derudover så er der ganske kort lige skrevet lidt om her, at der også findes dobbeltlukket stavelser, det skal vi ikke bruge så meget. Der er nogle undtagelser for de her regler, og det er jo, at et langt A bliver til et O, når det står i udlyd.
Og det er den forandring, vi ser i ordet shalom, hvor det egentlig oprindeligt har heddet shalom. Og andre gange, så bliver det bevaret. Så det er ikke en af de regler, man bare kan sige, det altid gælder. Og den er bevaret hernede i Atta. Og det er det, der står hernede. For hvis man begynder at læse om det, så vil man kunne se, at det er en af de regler, der er rigtig, rigtig mange undtagelser i. Om vokalerne er skrevet plene eller defektive, det har vi nogle gange vendt også i klassen. Og som udgangspunkt er vi jo nået dertil nu, hvor det egentlig ikke rigtig betyder noget. Så når vi ser et eller andet ord i teksten, hvor det er plæneskrevet, så render sammen, altså plæneskrevet, det er skrevet med et j eller et vav, og så ryger tilbage i vores skema og ser, at sådan står det ikke der, men vokalen er det samme, så er det ikke fordi, at den her forskel betyder noget. Til sådan at fortælle om den forvirring, der kan opstå i forbindelse med vokalerne, bare for nogen, der har brugt hvorhenne, er A-lydene taget med her som eksempel. Der er pata, som jo er den korte A-lyd, og kamets som den lange A-lyd som udgangspunkt. Pata kan optræde, hvor det er bare pata, og så kan det optræde også med et svar, og så kalder vi det hataf pata, eller hatef pata. Det bliver brugt især ved laryngaler, som jo ikke særlig godt kan lide svar, og som elsker A-lyd. Så kan vi også finde det i et særligt tilfælde, og lige præcis den her måde, den her slide er lavet på, bidrager til forvirringen. Fordi vi kan have det her patafutium, vi har mødt en del gange her i undervisningen. Patafutium i den originale hebraiske tekst, eller i tekster, hvor det hebraiske tastatur virker bedre, og jeg ved egentlig ikke, hvorfor det ikke gør det på mit, der vil det være en lille smule forskudt herude til højre, og ikke stå lige under den her konsonant. Patafutium, det bliver man sætter det sidste i et ord, når ordet ender på en laryngal. Men først, hvis den laryngal bliver efterfulgt af en vokal, der ikke er A. Og den skal udtales før konsonanten, den sidste konsonant. Og det er sejt at kunne det. Den er heller aldrig betonet, det er også vigtigt at huske, når man udtaler det. Det glemmer jeg altid. Så er det jo alfa og omega, at pata i præfikset, det bruger vi også, når vi skal finde hefil, for det er et tegn på hefil. Det kan så selvfølgelig drille. Der er næsten aldrig en regel i det bibelske hebraisk, der ikke har en undtagelse. Og den er jo selvfølgelig her, at pata i præfikset kan godt drille, når vi har med laryngaler at gøre. Er det sådan rundt regnet, hvor vi møder pata henne? Ja, der sidder derude i særlige omstændigheder. Så kommer vi til den anden A-lyd, kames. Det er den lange, og den har lidt forskellige optrædelsesformer. Ja? Undskyld, jeg afbryder dig. Der er jo også de der situationer, hvor du har en laryngal som første radikal, og så forlænger man, jeg ved ikke om det er det, vi også skal snakke, altså så kommer der nogle forlængelser til under jottet, for eksempel går fra svart til et pata, fordi den forlænges, erstatningsforlænges for eksempel. Eller? Det er ikke lige omkring A-lyden. Ja, men det har lidt med noget andet at gøre, og det er faktisk ikke i starten af et ord, tror jeg, du mener det. Jeg tror, det er i midten. Kan det passe? Er det virtuel forlængelse, du tænker på? Nej, jeg tror det René tænker på, det er simpelthen det, at vi nogle gange får, i stedet for almindelig svar, så bliver der hatef patach under laryngaler. Og det hatef patach bliver nogle gange af lydreglerne gjort til en fuld regel. For eksempel var ya'as, og han gjorde. Og han gjorde ya'ase under egen, der er der ya'ase, der er der hatef patach. Men når den så hedder var ya'as, så bliver det hatef patach til patach. Til fuld vokal, ja.
Ja. Yes, bare gå videre. Kamets er, måske skal jeg lige sige, at Hatef-vokalerne, når de bliver gjort til fuld vokal, så er det ofte den samme lyd som den forudgående. Er det rigtigt, Martin? Ja. Ja. Så Hatef er egentlig, den bliver lidt smittet af det, der kommer forud. Eller omvendt. Det er tit omvendt, det sker. Okay, så den bliver bare smittet. Ja. Kamets, den lange A-lyd, er lidt mere spøjs, fordi den godt kan se forskellig ud. Patter ser altid sådan noget, man kan lige vette det en lille smule til den ene side, men det er, hvad den gør af visuelle forandringer. Kamets kan have en streg ved siden af sig. Den har jeg faktisk ikke skrevet her, men det vil der ret ofte være på, eller ikke ofte, men nogle gange vil det være, hvis det er noget i tekst, så vil der være en lille streg efter eller før Kamets ved Kamets magnum, så man ved, at den skal udtales som A. Ellers så ser den sådan her ud med det lille T under. Den streg, det er en accent, der på hebraisk kaldes meteg, som betyder tømme. At tømme? En tømme, en hestetømme. Styre den. Ja. Så stregen, er den i vores tekster, Martin, for det meste, hvis man kan være i tvivl? Ja. Ja. Og grunden til, at den streg er der, det er fordi, at så vil det her lange A stå i en position, hvor den egentlig skulle have været udtalt som et kort A. Og et kort A bliver jo logisk nok til et Å eller sådan en Å-lyd. Og den ser vi blandt andet i de lukkede stavelser uden betoning. Så er der endnu en kammetslyd, som hedder Hatef-kammet, og den vil altid være Å. Så den ser man, som vi snakkede om lige før, med svar og så kammettegnet. Den har vi lige haft i Jonas bog, hvor ordet for skib altid skal have udtales med en Å-lyd. Hvad hedder skib, Martin? Onia. Ja. Så det husker man sådan, når man ser skib på hebraisk, og så en Å-lyd. Man kan huske på, at det lyder som næsten, når man siger, nej, ja, Onia. Nej, ja. Det eddermame med noget af en dobbeltkonfektmelding her. Stakkels dem, der ikke forstår det. Altså, no. Derudover så kan Kamets have en funktion, hvor man ikke kan se heller, der er ikke noget, der indikerer, at det her er et begreb, altså Kamets antitonikum, hvor den optræder i en åben stavelse før tryk. Og det betyder antitonikum betyder simpelthen før tryk. Vi ser det hele tiden. Vi ser det blandt andet i perfektum, i Karl Perfektum, hvor vi har de tre radikaler, og så er der et kammet under den første, og et pater under den anden. Og det første kammet er antitonikum. Ja. Derudover, så når vi ser kammet, skal vi også være vågne, fordi vi skal kigge os om og se, om det kunne være en indikator på de to radikale verber. Og den tegning, der er hernede, forklarer lidt om, hvordan at et simpelt ord kan blive helt forvirret med de her tegn med kammet. Den første stavelse har vi en lukket stavelse uden tryk, og derfor så siger vi selvfølgelig kut med å-lyden. Den næste er en lukket stavelse eller en åben stavelse uden tryk, og derfor så tænker man, den skulle der aldrig nogensinde have været en å-lyd. Men det har de så synes, at den skulle være alligevel, og derfor har de lavet den til en kammetatuf. Men det, der lyder her, er, at... Hatef-kammet. Selvfølgelig. Hatef-kammet. Er forvirringen total nu? Det kører. Vi kan tage så man kan altid vende tilbage til de her slides. De bliver selvfølgelig lagt op på siden, hvis man gerne vil kigge lidt nærmere på det. Denne her bliver gennemgået i den video, der kommer før, som Martin og jeg lavede omkring introduktionen til vokalerne og til de åbne og de lukkede stavelser.
Kerstin og René, I har arbejdet med den, og vi har gennemgået den sådan lidt for sjov på et tidspunkt. Gav det nogen som helst mening for jer at få det pindet sådan her ud? Ja, det er fint. Ja. Jeg skal huske, at vi taler om det, så det er nok ikke siddet helt fast. Vi kommer nok til at snakke lidt mere om det undervejs, ikke? Ja. Men René, du var virkelig optaget af det. Kan du huske, hvorfor at vi siger kul i stedet for kal i den første? Jamen det er fordi det er et enstavelsesord lukket, men der er ingen tryk, så derfor bliver det å. Ja. Og det er super rigtigt. Og den over i da, hvor det er dalet og et kammet igen. Var det rigtigt sagt, jeg sagde da, eller skal det hedde du? Det skal hedde da. Kan du huske? Den er nemlig åben. Og så har vi en lukket stavelse igen, der ligner kul, med et bet og et kammet og et resh. Men vi siger vare. Kan du huske hvorfor? Jamen, der er tryk på den stavelse. Præcis. I sidste stavelse er der tryk på, ikke? Ja. Så kære seere og lyttere. Der var, ja. Så kære lyttere og seere, det er bare sådan, at det skal både forstås og forklares. Skide godt, René. Nu kommer jeg ud på glatis her, så derfor er det godt, at Martin han er kaldt ind til at styre. Jeg foreslår bare at gøre den her kort, fordi i praksis, så har det her ikke noget at sige. Altså det er schwa, det er jo, uanset hvordan man ellers udtaler det, så er det ikke så vigtigt. Men altså, bare gennemgå den, fordi det er alligevel noget, der kan være meget sjovt. Ja. Jeg bliver nødt til at stille spørgsmål til det forrige. Kan vi gå tilbage? Ja. Jeg nåede ikke lige, jeg skulle lige have nogle tanker kørt igennem. Så det udtales som å, simpelthen fordi, at der kun er en enkelt lukket stavelse efterfølgende, og som a, fordi at der er 2 radikaler efterfølgende, som er åbne. Ikke nødvendigvis. Det udtales som å alle steder, ikke kun her, hvor den står, hvor kammet bliver omringet af 2 konsonanter, og den ikke har tryk. Må jeg indbryde? Ja, det der kan være lidt forvirrende, det er, at kul ikke har tryk. Det er fordi kul, det er et konstruktforhold, hvor kul er sådan små ord, som helt mister sit tryk, når det står i status konstruktus. Så forskellen på kul og vare, det er, at kul, stavelsen kul er uden tryk, mens bare er med tryk. Så hvis du har et kammet i en stavelse, der er uden tryk, og den er lukket, så er det kammets ret. Det sker bare ikke altid. Så vil den vel sætte en accent af en art, ikke? Jeg tror bare, lad os tage supplerende spørgsmål bagefter, og så bare gå videre, vil jeg foreslå. Det er helt okay. Det er okay. Nå, men forskellen på de 2 svar er, om de ser helt ens ud. Og det er faktisk, det har jeg glemt at spørge dig om, Martin, men de har jo egentlig en plads i vokalsystemet. Det er jo ikke en ingenting, vel? Nej, det er nemlig det. Ja. Schwa-kvirskens, den er helt ingenting. Og schwa-mobile, den er, i praksis er det sådan ø. Altså man kan høre sådan ø, når vi siger vø for eksempel. Vø eller lø. Så hører man tit ø. Men det ø, det er ikke det, man kalder en fonemisk vokal. Igen, det er en teknisk term, som vi ikke behøver at gå ind på. Men det vil sige, den er ikke betydningsbærende, men den er nogle gange kan man høre den alligevel. Så som udgangspunkt, så de svar, man kan høre, de er i starten af et ord, og dem, vi ikke udtaler eller bruger luft på, det er dem, der er sidst i et ord. Det gør også, at vi kan høre dem, hvis de kommer. Hov Martin, de her 2 ting, der er noget forkert her. Vi kan høre et svar, når det kommer efter et. Efter et svar og efter en lang vokal. Ja.
efter, altså svar nummer 2, det vil altid være sådan et Godt. Og det ser vi ret tit, når vi har endelser på, blandt andet i konsekutiv imperfektum. Denne her tegning har nogen af jer set. Det er, når man går i gang med at gerne vil have styr på dansen med vokalerne, så kan jeg i hvert fald kun anbefale, at man prøver at skematisere det en lille smule, fordi der er faktisk system i det. Jeg har lavet nogle undersøgelser ved sådan at kigge rundt i de forskellige bøger og høre efter til timerne, og har den her liggende ved siden af mig, hvor jeg plotter ting ind på. Det, der er de 2 vigtigste punkter, det er, om stavelserne er åbne og lukket, og om de har betoning eller ikke har betoning. Dernæst så havde jeg en lille smule svær med at finde ud af, hvad er en lang og hvad er en kort vokal, og hvad er en fuld vokal. Og I kan se hernede, hvor meget jeg har hygget mig, fordi hvad er en ædru vokal? Så sådan lige at få nogle af de her termer ind i hovedet, sådan at man kan have en fornemmelse af vokalerne. Og de korte vokaler begynder man ret hurtigt at få styr på, fordi det er pater, og det er jo sådan set den nemmeste, fordi den har en tvilling, en uenægget, altså en tveægget tvilling, der hedder kamis. Men lige præcis I og U, de kan faktisk både være korte, korte og lange. Og meget af det tekst, vi også har, der er U faktisk for det meste en lang vokal. Så der bliver forvirring komplet. Hvis jeg må bryde ind, så i praksis, så kan segul også være lang. Altså segul ser man nogle gange sidst i ord med et H efter, og man ser det også nogle gange foran suffixer med et J, altså æ efterfulgt af et J. Så æ er nogle gange også J, er lang på sådan nogle spøjsemåder, men den kan vi godt lade ud for beregninger, så bare køre videre. Ja. Så det handler om her, det er at prøve, hvis man har tid, og det behøver ikke tage andet end 5 minutter efter den her video, og lige sætte sig ned og orientere sig om, hvad det er for noget. Og det skema, jeg introducerede for, det par-skema, som står i Martin og Flemmings bog, det har jeg skrevet ud her, så man kan se, hvor det er, makkerparerne er. De ultrakorte vokaler, dem der starter med Hatef et eller andet, Hatef Patar og Hatef Segul og Hatef Kamis, dem bruger vi mest ved laryngaler, men de er gode at have med sådan i hele det her paradigme, vi har med at gøre, når vi trækker på, hvad har det med noget med vokaler at gøre. Og fulde vokaler, det er simpelthen alle dem, som også er skrevet ud under vokaltegnene, minus Hateferne. Så igen, forvirringen er total. Jeg anbefaler, at man laver sit eget skema. Og hvis man så er heldig eller uheldig, så får man jo så bredt sin hjerne ud på et tidspunkt. Og der har jeg lavet denne her som arbejdsark, hvor jeg startede med at plotte A og U ind heroppe og I ind heroppe. Så kan man faktisk hen ad vejen, altså A op imod I, og A op imod U, vil man faktisk kunne efterhånden få plottet de forskellige retninger, vokalerne går hen på den. Og det her, det er igen totalt forvirrende, men en god måde at sidde og arbejde med dem på, hvor man ikke nødvendigvis sidder og mikromanager vokalerne, når man sidder med sin tekst, men prøver at danne sig et overblik uden for teksten, som man kan tage med sig ind i teksten som en krykke eller et hjælpemiddel. Det er hjælpemiddelcentralen, vi har med at gøre her. Karina? Ja. Og nu måske nogle spørgsmål. Nu gik vi lidt hurtigt over dine spørgsmål, Karina, Kerstin, hvis du havde noget mere til det. Jeg tror, jeg fangede den. Tror det. Vi finder ud af det hen ad vejen. Men jeg tror, det er fordi, jeg har svært ved at finde ud af, hvornår at der er tryk og ikke er tryk. Hvordan forbinder man, altså sådan, hvordan skal jeg forbinde det med tryk? Altså sådan, kan jeg mærke det i min mund med trykket, eller kan jeg høre det? Så hvis I siger, at der ikke er tryk ved lammet, så kan jeg godt mærke, når jeg udtaler det, det sådan rører ud i sådan en lyd.
Hvorimod at det andet, det rører over i sådan en, rører mod et nyt bogstav. Så det, er det sådan, jeg skal koble Det kan man sige. Du kan faktisk godt bruge dansk som eksempel. Når du siger mærke. I ordet mærke, der er 2 stavelser. Mærke, mær har trykket, kø har ikke tryk. Mærke. Kjerstin. Kjær har trykket, Stin har ikke tryk. Man siger ikke Kerstin, man siger Kerstin. Man siger ikke Karina, man siger heller ikke Karina. Man siger ikke Chablis, man siger Chablis, man siger ikke Chablis. Nu er jeg med. Og som udgangspunkt, og det er igen en hovedregel, som bliver brugt nogle gange, ikke, på hebraisk, så ligger trykket til sidst. Yes. Og teksten hjælper os også med nogle af de accenttegn, der er i teksten. Og det hjælper os især, hvis trykket bliver rykket en stavelse frem. Det gør det også nogle gange. Og det er i de stavelser med tryk, hvor der er en vokal, altså en konsonant, altså 2 konsonanter, der omringer en vokal. Det er der, vi skal spidse øjnene i første omgang. 2 konsonanter med vokal. Ja. Så det er sådan en dobbeltlags konfekt her, fordi vi har både stavelse, hvad er en åben og en lukket stavelse, så den deler sig op i 2. Og så når vi har fundet ud af, om stavelsen er åben eller lukket, det er sådan, når man sidder og klapper et ord, og så deler man det først op i stavelser, og så bagefter så finder man ud af, hvor hører bogstaverne hjemme i hvilke stavelser. Og når man er nået derfra, eller dertil, så skal man så finde ud af, hvor ligger trykket henne. Og der er hebraisk så nådigt, at det for det meste ligger til sidst. Og de fortæller os, hvis det er lavet om. Der hvor det giver en lille smule overvejelse, det er, når man har nogle af de her konstruktforhold, fordi så fjerner man trykket på nogle af de steder, hvor vi vil ønske, at der var et tryk, og hvor der normalt er tryk, og så flytter man trykket over til sidst. Det ved jeg ikke, om var rigtigt. Var det, Martin? Det var rigtigt. Det hørte jeg. Undskyld, jeg var lige... Ja, kort fortalt så siger jeg, at når vi har nogle af de stavelser, hvor vi vil forvente et tryk, så i konstruktforhold, så rykker man trykket til sidst. Ja. Så. For eksempel, altså, der er noget, der hedder, vi taler primært om ordtryk, men man kan også tale om sætningstryk. For eksempel, en af de sætninger, du sagde før, Kerstin, var, kan jeg mærke? Jeg også kan jeg mærke. Det bliver det, kan jeg mærke. Så der er også sætningstryk. Der er ligesom et hovedtryk i sætningen. Men det komplicerer sagen lidt, men det svarer lidt til sådan nogle konstruktforhold, hvor der er noget bitryk og noget hovedtryk. Mm. Men må ikke det er godt nok for nu? Det tænker jeg, det er. Jeg skulle lige til at foreslå at lukke for optagelsen, og så er der plads til almindelig udvikling, og højst sandsynligt også frustration derefter. Så tak for jeres deltagelse. Vi ses.